Jeg vil fortælle om Color Theme Tool i InDesign. Jeg har her et billede, jeg har taget ind i mit dokument. Jeg vil gerne bruge en masse farver fra mit billede i mit layout. Den nemmeste måde at gøre det på er at vælge Color Theme Tool over for værktøjskassen. Lige så snart jeg klikker på værktøjet, får jeg en lille panel frem her, og hvis jeg kører musen hen over billedet, bliver det fremhævet, og jeg kan klikke. InDesign suger nu 5 farver op fra billedet, som harmonerer, og hvis jeg klikker på den lille pil her, får jeg yderligere forslag til nogle farver. Jeg vælger lige nøjagtigt den, jeg gerne vil arbejde videre med. Jeg kan så vælge at putte den over mine swatches ved at trykke på knappen her, og de kommer til at ligge over min swatches panel. Eller jeg kan vælge at putte den over i min Adobe Color, som er et nyt panel, som ligger op i Window, Color, Adobe Color Themes. Når jeg arbejder videre, jeg trykker lige på My Themes her, så jeg kan se mit tema, jeg lige har puttet op her. Når jeg arbejder med mine elementer nu og skal bruge farverne, kan jeg vælge bare at bruge swatches-panelet, som jeg er vant til. Men jeg kan også gå ind og vælge at klikke direkte herover i min Adobe Color Themes og vælge farverne derfra, og på den måde ikke have dem over i swatches, men arbejde med dem direkte fra Adobe Color Themes panelet.